Trollerbox er en stor billedbank, en international billedbank, hvor medier, reklamebureauer og andre, der har brug for billeder, video og illustrationer, kan gå ind og hente dem online. Jeg vil sige, at vi har haft 3 konkrete udfordringer. Vi har haft personaleudfordringer, tiltrække kvalificeret personale. Så har vi haft en internationaliseringsproces, hvor vi er gået fra at være en dansk virksomhed til at være en skandinavisk virksomhed. Og så har det været skalerbarheden i det, når man går fra 10 kunder til over 2.000 kunder. Og i dag, hvor vi sidder med 60.000 brugere og skalerer alle de interne procedurer via teknologi. Vækstguiden er et rigtig godt sted at gå ind og få en screening af alle de gode tilbud, som det offentlige bakker virksomhederne op med. Det vi har oplevet før Vækstguiden var, at tilbudene var meget fragmenteret, og vi skulle selv ud og søge dem op en hel masse steder. Nu har vi et sted, vi kan gå ind og finde alle tilbudene, hvad enten det har noget med internationalisering at gøre, hvad enten det har noget med personalerekruttering at gøre, eller det er nogle rent ledelsesmæssige forhold i virksomheden, man gerne vil have støtte til. Et godt råd for virksomheder er at gå så tidligt som muligt ind på Vækstguiden. Det kan godt være, at man ikke vil bruge det enkelte tilbud lige nu og her, men at gemme det, så man egentlig har et katalog over efterhånden, som ens udfordringer dukker op, så kan man gå ind og nærlæse dem og søge dem. Konkret så står vi over for den udfordring, at vi går fra at være en regional spiller, vi er store i Skandinavien og til dels i Tyskland, til at blive en global spiller. Vi er 100% online repræsenteret, men alligevel som online virksomhed har man nogle udfordringer i forhold til, hvis man vil ind for eksempel på det amerikanske marked. Der vil vi helt klart gå ind og hente råd og sparring for ikke at begå nogle af de samme fejltagelser, som vi allerede har begået på og lært af på det regionale marked. Vækstguiden.dk indeholder over 170 tilbud om rådgivning og finansiering til virksomheder, der ønsker vækst. Blandt andet disse tilbud. Vitus. Danske virksomheder kan få rådgivning om, hvordan de kan ekspandere globalt, og hjælp til at få lagt en eksportstrategi, så de hurtigt og effektivt kan eksportere til nye markeder. Eksportkreditgaranti. Med en eksportkreditgaranti kan virksomheder sikre sig mod de risici, der kan være ved at handle med andre lande. Det kan være sikring mod, at kunden ikke kan eller vil betale, at staten ikke tillader udførsel af penge eller mod tab i forbindelse med krig. Forskning for SMV'er. Små og mellemstore virksomheder kan få tilskud til at lave internationale forskningsprojekter, udviklingsprojekter og demonstrationsprojekter. Det sker i samarbejde med f.eks. universiteter og virksomheder i udlandet. Brug Vækstguiden.dk og find de tilbud, der kan få din virksomhed til at vokse og udvikle sig.